Her er den nye Citroën EC3. Det er en ny elbil, og det er Danmarks billigste, og vi skal ud og køre i den nu. Tag med på en første køretur. Det er egentlig en positiv oplevelse, der venter danske kunder, fordi den her EC3, selvom den er Danmarks billigste elbil, så synes jeg faktisk ikke, man bliver snydt. Man sidder med et indtryk af en bil, der fungerer godt, som har et lavt støjniveau, og som er egentlig moderne at køre i og nem at betjene. Og så har Citroën fået bygget to virkelig gode ting ind i bilen. Den ene, det handler om affjedringen. Man har simpelthen fået lavet den her advanced comfort affjedring, i hvert fald i de to dyreste udgaver. Og det betyder, at man både har en god affjedring af hjul og mellem hjul og karosse, men også i selve sædet. De to ting til sammen, de bevirker, at man har den her særlige Citroën-fornemmelse, når man kører bilen. Det synes jeg altså er prisværdigt, fordi det er med til at få den her bil til at skille sig ud fra mængden. Det er simpelthen en rar bil at køre i. Den anden ting, det er måske ikke lige så meget specielt Citroën, men det er bare det, at man kører en elbil. Det er støjsvag kørsel, man har, og det er problemfri kørsel. Og jeg synes, man har formået at holde elmotorens støj og vindstøj og hjulstøj tilpas meget ude af karosseriet eller kabinen, til at man har den her fornemmelse af faktisk at køre en lækker bil. Det er rigtig godt klaret, når man tænker på, at det er altså en bil til 180.000-200.000 kroner, afhængig af hvilket udstyrsniveau man vælger. Så når den her bil dukker op i Danmark lige efter sommerferien, så venter der gode oplevelser til dem, der er interesseret i Danmarks billigste elbil. Der er selvfølgelig et par enkelte ting, man skal være opmærksom på, og det er, at rækkevidden er jo ikke mere end den er. Det vil sige, at på en god sommerdag kan man måske regne med en 300 km, og på en barsk vinterdag, så er der måske tættere på 200 km. Men for mange mennesker vil det jo være tilstrækkeligt til at løse den opgave, man har, indtil man kan komme til at lade bilen igen om natten, og så er den klar igen næste dag. Handler det om køre på farten, så synes jeg egentlig, den klarer sig hederligt. Den kan lade med op til 100 kW. Det betyder, at man kan i virkeligheden ret hurtigt få strøm på batteriet igen. Og det vil sige, at det er altså en bil, man må sige, fungerer for de fleste mennesker i hverdagen. Det vil jeg tro. Det bliver selvfølgelig spændende også at se, hvordan sikkerhedsniveauet er på den her bil. Umiddelbart ser det fornuftigt ud. Den har alt det sikkerhedsudstyr, man forventer, en hvordan bil har. Men hvordan pointene falder, når den bliver sikkerhedstestet hos Euro NCAP, det har vi endnu til gode at se. Men går det godt, så står man i hvert fald med en bil, som har potentiale til at blive rigtig interessant i Danmark. Skal man lige komme med tre plusser og tre minuser efter at have kørt i bilen her, så må jeg sige, kigger vi på minussiden, jamen så er det, der er ikke nogen frunk ude foran til at have ladekablet i, så det må man have liggende om bag i. Der er begrænset plads på bagsædet, det må man selvfølgelig sige, men det, okay, det fungerer, men det er ikke nogen stor bil, det må man så også med. Og den tredje ting, det er altså det her med Citroën, der kun yder 2 års garanti på bilen. Så det var lige tre minuser, tre plusser derimod. Det ene, det er, at prisen, det er altså et plus. Det er en rigtig skarp pris, Citroën har formået at sætte den her bil til salg til. Toren, det er simpelthen komforten, eller hvor let den er at køre. Det er virkelig en rar bil at have med at gøre. Og den tredje ting, det er betjeningen. Det er nem bil at betjene. Hænderne på rattet og øjnene på vejen, speedometeret lige foran. Det her, det er alle mennesker, der har været vant til at køre en almindelig, let betjent benzinbil. De vil simpelthen finde ud af, at det er blevet endnu lettere nu, hvor man kører elbil. Og det er i hvert fald et stort plus. Så alt i alt en god foreløbig vurdering af bilen. Den gav et godt samlet indtryk ved den her forpremiere i Østrig. Og så må vi selvfølgelig gå i detaljer, når vi får bilen til test i Danmark senere på året.